Hej alle sammen, velkommen tilbage til den store gård. Vi begynder at få mere og mere travlt. Som I kan se, så står der en halv dejlig æg. Hvis vi ikke får givet hønsene noget mad eller noget foder i dag, så vil der ikke komme flere æg, for de har faktisk næsten ikke mere tilbage. Men det er planen, at vi skal hente det i dag, for jeg har købt to paller, og forhandleren han skulle have sat det klar allerede her fra morgenstunden af. Så lige snart vi får et lille bræk i de daglige opgaver, så skal vi selvfølgelig lige ned og hente det. Fordi jeg tror ikke, de har måske til en halv dag. Så omkring middagstid håber jeg lidt, at vi får tid til at køre ned og hente det. Men første opgave i dag er, at når John Deere alligevel står for vores glasvogn, så kan vi lige så godt køre over og se, om vi ikke kan få et læs risefoder læsset. Sådan, vi får lige den startet op og får lukket døren. Bakker vi lige ud. Jamen, vi lige kan bakke den rigtige vej rundt. Sådan. Så skal vi egentlig bare tage bagvejen her, som vi egentlig plejer at gøre. Når vi nu kører derover, det er helt klart den hurtigste vej. Som I kan se, så er der kommet lidt penge ind på kontoen. Og det er det jo i kraft af, at jeg har solgt de her 5 tække til forhandleren. Og han blev jo noget overrasket over, at der var 2.000 liter i per sæk. Fordi vi havde jo egentlig aftalt, at han skulle give 1.000 per sæk, men han havde jo egentlig forventet, at der kun var 1.000 liter i. Så det havde været 1.000 for 1.000 liter, men eftersom der var 2.000 liter, så fik jeg selvfølgelig 2.000 per sæk. Og det er faktisk, jeg har fået mere for det, end jeg normalvis giver ned for ham. Men det er, fordi han ikke kan skaffe det, og han sælger det jo selvfølgelig til en højere pris. Han er bare glad for, at han overhovedet kan få noget, fordi han begynder jo så småt at løbe tør for en del af det, han har. Der er jo selvfølgelig mange ting, som han ikke løber tør for, og jeg håber ikke, han løber tør for hønsefoder, inden vi kan komme i gang med at få høstet noget af det, vi selv har sået. Så vi skal have den her læsset. Så skal vi hjem, og så bakker jeg vognen ind derhjemme, og egentlig lader den stå. Så vi har tid til at få det gjort. Jeg vil ikke læse det af, fordi hvis det nu bliver regnvejr, så ligger det derude og bliver vådt og sikkert temmelig, hvad kalder man det, mudret. Ja, det bliver sådan noget sharpværk, faktisk. Og det kan vi jo ikke have. Og når jeg så har sat vognen, så får jeg lige spændt gyllevognen på. Og så skal vi lige have gødet marken over bagved vores lade, hvor vores græsser står. Se mig, hvor er den tud, han den er der. Det der, det må cirka være det rigtige sted. Skal vi lige ud og kigge for at være sikker på, at vi rammer vognen? Ja, det er godt nok noget henne bag. Det skal vi lige have lavet lidt om på. Vi skal lige have bakket en lille bitte smule. Sådan der. Så skal vi bare lige have den fyldt. Og så er det bare at stå og vente. Sådan der. Så har vi et læs af det. Der er stadigvæk en lille bitte smule, når vi har kørt det her læs. Jeg vil gætte på, at der er omkring 3.000 liter hop, men det kører vi ikke i dag. Vi er ved slutningen af februar. Og det betyder jo, at i løbet af marts-april, så skulle vi helst gerne have sået alle vores marker til. Og vi har jo en 4 marker endnu, der skal sås. Så derfor vælger jeg at køre gylde ud på den ene mark. Så har vi det er så den majsmark, der ligger bagved. Det ene maskinhus. Så har vi den anden majsmark, det er den der er voldsomt bakket. Den skal vi også have kørt noget gylde ud på, eller møg. Jeg tror ikke, vi har møg nok. Så kører vi gylde ud på den. Og vi skal lige have den brakpusset, og så skal begge marker faktisk pløjes. Og så har vi en mark, som jeg har tænkt mig bare at have. Og det var der, vi havde sojabønner. Men alt det, det når vi ikke i dag. I det er nogle opgaver, der kommer til at tage en hel del tid. Og det er lidt vigtigt, at vi i hvert fald får dyrene fodret. Så derfor kan vi jo selvfølgelig have med i vores plan, at vi skal ned og hente noget foder til hønsene. Men i hvert fald, så skal der køre skyld ud, når jeg kommer hjem og får det her bakket ind. Og så ved jeg ikke, om jeg lige på et tidspunkt i dag sætter ploven på at få streget op til, hvor vi skal have forager. Det ved jeg ikke helt, om vi når. Så er min plan egentlig at prøve at ringe til Jan for at høre ham ad med de to maskiner, jeg har været nede og låne af ham. Selve vognen, jeg kører træ på, og så stubfræseren.
og høre ham ad, om jeg bare skal sætte dem ned igen, eller hvordan og hvorledes det lige hænger sammen med det. Jeg kunne jo egentlig bare køre ned og så lige få den vasket, og så sætte dem ind, hvor jeg tog dem. Det ville måske være det bedste at gøre, for lige at vise, at jeg godt kan passe på tingene, selvom jeg rent faktisk bare har lånt dem. Så jeg tror egentlig bare lige, vi vælger at bakke den her ind ved siden af presseren. Men vi kan komme godt over til siden derovre, så vi kommer udenom presseren. Og den er inde der. Det ser fint ud. Af med slangerne og af med vogn. Nu skal vi egentlig bare lige herhen og sat vores skyllevogn på. Som vi ikke bruger så tit, men som jeg egentlig er rigtig glad for. Glad for, at den overlevede oversvømmelsen, fordi det var en af de dyre maskiner, vi købte dengang, hvor vi rent faktisk heller ikke havde så frygtelig mange penge. Og det kan ikke betale sig at lukke døren, fordi vi skal alligevel ud lige, når vi kommer herover til gylletanken. Så i stedet for at køre rundt om kostanden, så tror jeg nu ellers bare lige, at jeg barker lidt. Når det nu er marken lige over ved siden af, vi skal over på. Sådan der. Så får vi lige den fyldt. Sådan der. Og så kan vi egentlig godt lukke døren, for nu skal vi til at sprede. Så vi kan komme ud her uden at ramme. Både stald og blomster bedre det hele. Sådan. Vi kan lige få aktiveret vores GPS. Jeg tror egentlig bare, at jeg starter op i det hjørne her. Cirka her et sted. Sådan. Vi ser, nu fik jeg nok ikke... Jeg kommer ikke helt ud til kanten der, men... jeg tror, det her, det går. Og eftersom jeg bare skal køre ind i min egen gårdsplads, så tror jeg egentlig bare lige, at jeg tager et par omgange først. Det kan være lidt lige meget. Jeg kommer ikke til at svine ud på vejen ved at køre på den måde her. Ellers så ville det jo være mest praktisk at tage forager til sidst. Så vi har et tørt sted at køre rundt, så vi ikke sviner alt for meget. Det skal egentlig bare lige have et lille tyndt lag. Og så skal det pløjes. Så skal vi have det givet igen. Men om det lige bliver gylde, eller om det bliver kunstgødning, vi giver det, det ved jeg ikke endnu. Vi har noget kunstgødning stående derovre. Det kan jo være, at vi bare gøder det, når vi en gang, enten lige inden vi sår det, eller imens, eller lige efter selvfølgelig. Det kan selvfølgelig bare, det gør ikke alverden. Der er en måneds tid, det vi skal have det sået, cirka. Jeg føler bare lige nøjes med at køre én gang rundt. Der er en omgang til sidst. Vi skal jo spare en lille smule på vores gylde, fordi så meget har vi ikke. Du vil helst gerne have nok til... begge marker. Både den her og så den anden majsmark. Det der har været en majsmark i hvert fald. Så. Og når jeg kommer over i den anden side, så tror jeg, at jeg sætter GPS'en til, og så kører vi frem og tilbage deroverfra. Måske er jeg mest praktisk, for så har vi da... Hvis jeg ikke havde taget forager først, så ville jeg jo sådan set have haft et ordentligt stykke derovre at køre på, eller resten af marken, hvis jeg nu starter så langt væk som overhovedet muligt. Det kunne godt være, at vi skulle begynde at overveje det næste gang, vi kører gylde. Start fjernes hjørne, fordi så har vi altid et tørt sted at køre. Så skal vi lige have bakket lidt herned, så vi lige kan få et ordentligt sving på. Sådan. Så op her. Vi holder os cirka her. Der, og så lige aktiverer GPS'en en gang. Og det kommer til at passe med, at vi overlapper selvfølgelig godt nok en lille bitte smule til at starte med. Går jeg lige fra her, så tager vi lige en række hen i foræret en gang til. Jeg tror, vi kommer i hvert fald til at skal bruge et helt læs mere. Jeg tror ikke, at vi skal være i tvivl om. Sådan.
et helt læs, det er måske lige rigeligt. Så kører vi lige ned herover. Så ja, det er, sådan er det, når man drejer med sådan en gyllevogn, så svinger den, og så kommer der altså lige et lille hul. Det er ikke noget at gøre ved. Det kan man lige se, om vi har, om jeg skønner, vi har gylle nok til, om vi kan tage det bagefter, eller om vi rent faktisk bare skal sige, at det var den heldige dag for den mark. Og se, vi skal ind og have fyldt op igen, når vi kommer herop, tror jeg. Det kan vi lige så godt, når vi er oppe i enden. Ej, de der små pletter der, dem tror jeg altså ikke, at jeg kører rundt og tager. Og ikke, at når det bliver pløjet ned, så bliver det blandt en lille smule, og med regnvejr og de forskellige ting, så tror jeg altså, at det kommer til at gå. Ja, det kunne måske have kørt en gang mere ned. Det kan jo være lige... Ah, der er kun den der over, så den her over ved hækken. Vi tager lige et læs mere. Sådan der, så får vi lige åbent døren en gang til, og så får vi den fyldt. Og så er det bare at vente. Sådan. Det er dejligt at have en pump, der virkelig pumper hurtigt. Så det er i hvert fald ikke lige det, der sænker processen ind, når man kører gylle ud, fordi det er altså super træls at stå der og vente, fordi man har ikke rigtig noget, man kan give sig til. Bare venter. Man kan jo ikke rigtig ikke kalde det en pause, man egentlig holder. Og... sådan. Nu burde vi i hvert fald have nok til resten. Det kunne godt være, at jeg tager de der små pletter, som jeg har misset, men det må jeg lige se. Jamen, det er også svært lige at komme rundt, når jeg gør det på den måde her, så det vil jo faktisk komme en plet hver gang. Når jeg nu tager, så kører jeg rundt helt tæt opad, og jeg ikke laver foran, at bredden jeg egentlig har gjort. Så kunne jeg lave tre række i bredde i foran. Det synes jeg måske også er lige rigeligt til de her små marker. Fordi så skulle jeg måske bare vælge at køre herover. Ja, den vælger altså derover. Og bare lige aktivere GPS'en inden. Ja. Sådan er det. Den laver faktisk godt lige en lang helg i dag hele vejen op der. Det ved jeg ikke lige, hvorfor den har gjort det. Det er også lidt lige meget. Der er i hvert fald rigeligt med gylde her. Det er det stykke her. Så tror jeg altså også, at vi har gylde nok til den anden majsmark dernede, når vi kommer derned. Men jeg skal lige have brakpusset. Jeg tror jeg måske, jeg gør først. Jeg ved ikke helt endnu, om jeg skal gøre det først, eller gør det bagefter. Det finder jeg ud af. Vi har i hvert fald lige et par opgaver mere i dag, vi skal have nået. Så mangler vi sådan set kun lige det her. Vi lige tage med en bredde. Man kan gabe over det, det tror jeg altså godt, den kan. Sådan. Det var den mark. Så er vi færdige med det. Så skal vi have en traktor og have sat vores halmvogn på, og så skal vi lige ned og hente et par paller nede ved forhandleren dernede. Jeg ved godt, nu har vi 62% gylde i. Det er måske ikke så praktisk at have den stående med gylde i, men vi skal bruge den om kort tid igen. Og vi har det også lige stået med gylde, så det er ikke noget, den har taget skade af indtil nu, så må ikke, at den klarer det. Det er egentlig værd med støttebenet, om den klarer det. Sikkert den gør det, men det er et rimelig kraftigt støtteben, der sidder på, så man ikke, at det kan lade sig gøre at få den spændt af med alt det her gylde her i. Vi skal lige have slangen af og PTO'en. Sådan der. Og jeg tror egentlig, at vi egentlig bare lige slukker for John Deere'en, og så skal vi have tarfinden. Tror jeg, vi gør. Den kører ikke så frygtelig meget. Som den måske egentlig godt kunne. Men fjatten, den står jo foran
klubfræseren derovre, og der kan den egentlig lige så godt bare blive stående lidt, fordi vi skal, der ligger stadigvæk noget træ dernede, som vi skal have hentet og have kørt ned til savmøllen. Sådan. Så skal vi have stubfræst det hele. Og så skal det egentlig have lov at bare ligge og passe sig selv, mens vi laver en frygtelig masse markarbejde. Og ned med det, og så låner vi eltruppen hernede. Det er lige at få læsset, og det er ikke sikker, jeg har købt. Han havde kun i paller. Der skal ikke kunne forvente, at jeg kan få foder i sække, sådan lige med det første. Nu leverer jeg jo sådan set selv i sække, men han har altså kun de her stålrammer, som han sælger i lige nu. Så det er, så må vi jo give lidt ekstra for det. Det er der så ikke noget at gøre ved, fordi vi skal simpelthen have foder til de dyr. Så, og så til venstre her, og til højre her. Så er egentlig bare lige over og sætte den. Der er vel egentlig bare lige at sætte den cirka her i åben døren, og slukket. Ja, jeg valgte at købe to. Så har vi da alligevel til et par dage. Jeg ved faktisk ikke, om vi kan komme forbi. Vi kører egentlig bare ned bagom hernede. Det skal godt bare få den hævet. Lige se, om vi lige kan få den nogenlunde til at passe med gaflerne. Det var da i hvert fald den ene, vi fik på der. Så skal vi jo have fat i vores lille minilæste derhjemme og har sat en pallegaffel på. Ned med den. På med den næste. Tingene bliver bare meget nemmere, når man har det rigtige udstyr til det. Og så, hvis man sådan nogenlunde kan finde ud af at køre med det i hvert fald. Det, så der er lige, det kniver lidt en gang imellem. Kommer til at køre med noget, som jeg ikke lige har kørt med før, så skal det jo lige læres. Så, det gik jo meget smertefrit. Så skal vi lige om og have den her sat igen. Og have det der stroppet fast. Så giver jeg hønsene en. Palle sætter den anden ind, og så kan vi lige flytte en palle æg, når vi nu alligevel er i gang med at køre med pallegafler over ved hønsene derovre. Den her skal vi lige have sat fast, og det kan vi også lige gøre med den der. Sådan der, så er de stroppet fast. Og der er betalt det hele. Vi fik jo 10.000 for vores sække. Vi havde omkring 79.000 inden på vores sække grisefoder. Og jeg kan se, at min gamle vogn, den er også væk. Så er der nok kommet af med den til en eller anden, at lige skulle bruge sådan en vogn. Hvis han ikke bare har valgt at skrotte. Jeg ved ikke lige, hvor god i stand han synes, den egentlig var. Og så er det egentlig fint nok til det, vi skulle bruge den til. Jeg synes bare, det måske blev lidt for lille i forhold til, at jeg gerne vil udvide gården. Men det har vi jo egentlig gjort ved at købe en halmvogn, der virkelig kan være noget på. Vi burde jo egentlig, med nogle af de marker, som vi får så til, der burde vi egentlig kunne få en del halm ud af. Det er så ikke alle markerne, som vi bruger halmvogn, når vi skal have kørt hjem. Den mark, der ligger lige ved siden af kostallen, vi har en masse halm til at strø med og til at bruge til foder til deres foderblanding, til køernes foderblanding. Og der tror jeg egentlig bare, at jeg kører direkte op på loftet, men der er måske ingen grund til at bruge en vogn i den mark derude. Og så samle det sammen med en vogn, og så få det kørt op på loftet. Det vil måske være lidt spild, når jeg alligevel bare kan køre direkte op med minilæsser. Men hvor er det så lige, jeg har sat den her? Jeg tror faktisk, den står over ved fjatten derovre. Så, fanden, den sætter vi her. Vi får stroppen og pælt af igen. Så skal vi over og se, om der sidder en pallegaffel på den. Jeg kan lige prøve at ringe til Jan.
Så må vi prøve at se, om han tager den. Ej, han er godt. Han plejer faktisk egentlig at være ret hurtig til at tage den. Oh, nu melder han bare optaget igen. Åh, det var da mystisk. Nå. Han har nok ikke tid til at snakke. Sådan har det lidt selv. Hvis jeg ikke selv har tid til at snakke, så lægger jeg egentlig bare på. Se, der sidder ingenting på den der. Det skal vi selvfølgelig lige have. Og vi må prøve igen senere. Ellers så må vi lige prøve at køre ned forbi. Det kunne jeg egentlig have gjort, da jeg hentede det foder der. Og det var måske også, det skulle jeg egentlig have tænkt på. Det står der ikke en pallegaffel herovre. Og den står heroppe. Ja. Sådan der. Så den første palle, den tror jeg egentlig bare lige at køre over i skuret, så vi har den stående. Jeg kan lige se. Vi lader så gerne lige have haft sådan en indikator på den her lille maskine. Så jeg kunne se, hvornår gaflerne de stod lige ud, men det er ikke lykkes mig nu at finde en, der passer. Jeg kunne selvfølgelig selv måske fabrikere et eller andet, men det er måske også snart så meget, der går i gang med på sådan en fin ny maskine. Den her, den kan vi egentlig bare lige sætte herind. Der kan den stå. Så vi tager den anden. Grund til at sætte den her ind først, det er fordi, når jeg alligevel tager den anden derovre, så holder vi lige ved siden af den palle æg, som jeg rent faktisk skal have flyttet. Så, og det er den hævet. Ned med den. 1000 liter dejlig hvede. Lige over i fodertruet. De bliver så glade. Så giver de forhåbentlig nogle flere æg. Og jeg synes lige her i sen vinter. I januar og februar, det er vel egentlig sen vinter. Nu synes jeg egentlig, det er været en lille smule slap med æg og med mælk. Og gerne begynde at give noget mere. Så skal vi bare lige have det læsset af, og så tager vi lige den dejlige palle derovre med æg. Kan man jo godt sige, den dejlige palle penge, men jeg vil ikke lige omsætte det i penge, inden jeg har været op og få den solgt. Så vi er over med den. Så er vi bare ind til den anden. Jeg tror egentlig, jeg venter til, vi har to paller mere. Så fire paller i gang. Og det er omkring 8.000, jeg fik for det sidste gang. Jeg tror, det var. Det er ret god pris. Det kan jeg jo godt lide, at vi får nogle penge for det, vi skal bruge. Fordi vi er lige på nippet af ikke og kan købe en ordentlig majetærsker. Eller ordentligt, det er jo selvfølgelig der er en ordentlig majtasker. Selvfølgelig en, der kan høste alle vores marker, men selvfølgelig også en, der har en størrelse, hvor at det ikke bliver lidt træls, hvis man kigger på. Jeg kan godt få sådan en, der nærmest er bukseret. Men det vil måske lige tage rigtig lang tid at køre med den. Altså simpelthen, hvor jeg bakker en traktor ind, trækker mig taskeren rundt med en traktor. Det skal vi så egentlig heller ikke. Den her, den sætter vi bare herind igen. Vi lader bare lige pallegaflen sidde på. Det var sådan set det, jeg har lovet mig selv. Jeg faktisk ikke ville. Fordi lige om lidt, så skal jeg nok bruge en pallegaffel på fenten. Så det vi egentlig skal nu, det er, at der er faktisk en del opgaver, som jeg egentlig kunne give mig til. Men jeg tror egentlig, jeg har lige fenten igen. Og den der er spændt af. Fordi vi har... Jeg vil gerne have med det træ, der ligger over i vores lille skov, som vi rent faktisk allerede er over og i gang med at fælde. Men jeg vil egentlig også gerne i gang med noget markarbejde. Og det jeg gør nu, da jeg flytter lige såmaskinen. Så får vi lige havn spændt på. Så har vi lige såmaskinen med fedt at flytte. Lige haven spændt på. Jeg tror, når jeg er færdig med at have, så kører jeg ned til forhandleren, og så lige får den tjekket igennem.
om tingene det nu er, som de skal være, fordi den trænger gevaldigt til en ordentlig tur. Faktisk så meget, at jeg ikke synes, at jeg selv lige får tid til det over den næste stykke tid, så jeg vil helst gerne renovere alle maskinerne selv. Det er billigst. Det kan godt være, at jeg bare laver en aftale med ham om, at han fortæller, hvad der skal laves. Så er der ned med den, og så får vi den slukket. Så nu bare kan fortælle, hvad jeg skal bruge, og så bestiller tingene hjem. I den, ja, tænderne er sådan set egentlig fine nok, men jeg synes, at slæbeplanken her, den kunne godt trænge til en overhaling. Og så skal jeg lige have kigget olieslange derefter også og se, om de også er i god nok stand, og hvis de ikke er det, hvis de bare har nogle få revner, så får det skiftet. Fordi at, det ender med, at hvis jeg er ved at klappe den sammen, og den næsten er klappet helt sammen, og så der springer en slange, så læser vi alt olien af ud på jorden. Det er jo for det første noget værre noget at få samlet op, det skal man jo gøre på grund af forurening, men også det, at så kommer jeg til at mangle en frygtelig masse hydraulikolie i den traktor, der egentlig sidder for den, fordi det er sådan set der, den pumper det ud i. Ikke, at den bliver ikke ved med at pumpe det ud, det er kun ind til cylinderen, når de er strukken. Eller til den er klappet helt ud igen. Sådan. Og ved at være længe siden, vi har brugt haven. Nå. Lige få den hævet. Og få lukket herindtil. Så tror jeg, vi drøner ned, og så tager vi den mark, der ligger hernede af vejen, vores sojabønmark. Fordi så er den egentlig så godt som klar til at så. Jeg lige gødet sådan en enkelt gang mere, men det venter vi med. Jeg tror, næste opgave på markarbejdssiden, det er at få brakpudset den ene majsmark, og så få... der var jeg ved at køre forbi, fordi jeg sidder bare og luder. Og så simpelthen få begge to pløjet. Vi ikke bare tage og starte hernede. Der er jo masser af forager. Sådan set. Og vi er lige klappet ud. Ja, den trænger altså til en ordentlig service. Det gør den. Så. 12 i timen. Det er ikke ret hurtigt. Måske lige langsomt nok til, at jeg måske vil sige, at vi burde servicere den, inden vi harver den mark her færdig. Men det gør jeg nu altså ikke. Og altså lige, vi tager den mark her først. Så kan vi så kigge på servicen bagefter. Nå, jeg kører frem og tilbage de gange, det kræves. Så skulle den mark her gerne være... Stort set klar til at blive tilsået, når vi lige kommer en måned eller halvanden længere frem.
Så mangler vi kun lige det sidste. Tager vi heroppe af. Og så må jeg hellere køre ned til forhandleren med den harve her. Det går ikke så godt. Det er ikke det bedste arbejde, jeg har lavet med en harve i nyere tid. Det er det ikke. Men nu har vi da fået den harvet. Og vi har fået ukrudtene slået ned lige nu. Så må vi jo så se, når vi kommer hen og får den sået marken om... om vi skal have gang i vores weeder. Det tror jeg, vi skal. Jeg kunne pløje marken, og så blev ukrudtet jo vendt helt ned, og så overlever det ikke. Men jeg synes, med vores lille plover skal pløje alle markerne hver eneste år, det er måske også lige så meget, når vi egentlig kan nøjes med at have det, og så har vi en forholdsvis red weeder. Det er hurtigere at køre over det to gange, frem for at pløje det en gang med vores lille plov. Ind på rette spor, så jeg tror, vi kan gabe over det sidste. Det er næst sidste træk. Sådan, op med den. Får vi lige vende rundt en gang. Ned med den herover. Og sådan. Det er lige, han pakket sammen, inden vi drøner ud af marken hernede. Og vi kan egentlig bare tage en tværs over her, fordi marken, den er jo dejlig jævn, når den lige er blevet harvet. Vi har det her ret så skarpe sving. Og jeg må lige have fundet ud af, hvordan jeg lige får det murværk her fjernet, fordi jeg tror ikke, der skulle være noget galt lige at fjerne det. Det skulle da lige være, hvis den er fredet, men hvorfor skulle den være det? Jeg kan ikke lige se, men man ved jo aldrig. De mure der kunne måske være fredet, fordi de ser lidt anderledes ud. De er ligner noget, der er bygget op i gammel tid, men det gør den egentlig ikke, den der står lige ude for min mark. Så jeg håber da, at jeg kan få lov at fjerne på et eller andet tidspunkt. Hvis jeg kommer hernede fra med en ret stor vogn eller en ret stor majtasker eller et eller andet, så har jeg jo problemer med at komme ind. Så er jeg nødt til at køre helt op i gårdspladsen og vende, og det synes jeg måske er en lille smule upraktisk. Og vi skal lige herind, og så sætter vi den lige herinde. Jeg tror egentlig bare lige at sætte den herover. Så må vi lige høre ham ad, om han lige har lyst til at kigge den igennem, hvad der eventuelt skal laves ved den. Og hvis det ikke er alverden, og han mener måske, at han kan gøre det for få midler, så tror jeg egentlig bare, at jeg lader ham gøre det, og så må jeg lige betale mig fra det, fordi så er den jo helt klar igen. Den kunne jo godt trænge til at blive malt, men det er nok sikkert, at jeg lige får det gjort. Det må vi lige prøve at se på. Så han kigger den efter, når han lige får tid. Han ville egentlig gerne have haft, at jeg satte den over bagved derovre ved maskineværkstedet, men nu satte jeg den her. Og han sagde, at det er fint nok, de flytter den bare selv. De har en traktor stående derovre. Så det er ikke noget problem. Vi får lige lukket der. Og så tror jeg lige at køre ned og se, om jeg kan finde John hernede. Fordi så kan jeg lige prøve at høre ham ad, om jeg bare skal komme ned med de to maskiner, jeg har lånt. Med det samme, eller hvornår de vil have den. Jeg vil jo gerne lige have stubfræseren lidt længere, så jeg lige kan få det hele fjernet. Jeg tror, jeg er. Ja, der er i hvert fald et læst træ mere dernede, som jeg rent faktisk har fældet, som jeg skal have læsset. Jeg tror ikke, jeg skal have fældet mere lige nu, og jeg ved, at jeg har tid til det. Og kommer der jo i hvert fald et rimeligt langt stykke tid ind til alle markerne, de er så til, inden jeg får tid til skovarbejde igen. Lige ud over det, som vi lige skal ned og have ryddet op, fordi hvis de stammer, de bare får lov at ligge i skovbunden hele sommeren. Og at vi ikke får en rigtig god tør sommer, så er det nærmest bare ødelagt. Så får jeg jo ingenting for det, og det er jo egentlig lidt dumt, at man lige kan sætte en dag af til at få det ordentligt. Nå. Vi er i hvert fald lige til venstre her.
ikke blevet gjort alverden ved de marker her. Jeg synes, der står nærmest bare ukrudt over det hele. Og ind og se, om han er her et eller andet sted. Hvorfor er det så tomt? Jeg er sikker på, at sidste gang, der stod der både maskiner og hø og halm. Hvad med form? I er også væk. Høns, det var væk sidste gang. Det vidste jeg egentlig godt. Risene, der er nok nødt til lige at hoppe ind og kigge, fordi der kan jeg ikke lige kigge over hækken. Måske hoppe igennem lige her i hjørnet. Ingen får, ingen maskiner, ingen gris. Hvad foregår der?